Vi skal ind i dalen. Op over, over ridgen, ned ad ridgen, ned. Og tilbage. Ja, tilbage. Okay. Vi troede, vi kunne parkere her, men vi parkerede helt dernede, så vi... vi er allerede trætte. Det går godt. Det er en alpine trail. Det ved vi ikke helt, hvad. Den er blå. Stregen er blå. Ja. Jeg håber, det er uden udstyr. Vi har ikke udstyr med. Vi har sure ringe. Vand. Skumflusser. Alt sammen her. Og det vigtigste, et kæmpe systemkamera. Med kæmpe linse, så det er det vigtigste. Vi har to forskellige stilarter. Munde, han går virkelig hurtigt. Og jeg løber virkelig langsomt. Vi skal op af den der. Der går en sti derinde et eller andet sted. Vi skal finde stien. Achtung. Vi tager den blå sti her. Experience et eller andet alpinas. Det er vi. Heldigvis er vi experienced. Vi går opad. Stadig. Helt derop. Kommer lidt op. Vi er stedet 300 højdemeter. Men vi er stort set ikke stedet nogen ting i forhold til det, vi skal. Som er durk op i himlen. Mountaineering equipment is essential. Vi ser, hvad der sker. Vi går op og kigger på det. Så må vi se. Vi er stadig oppe i den kløft her. Nu er vi måske et godt stykke op af, og det er jo rimelig stejlt, men det er ikke. Det er ikke så voldsomt, som der lige står indtil videre. Jeg kan ikke blive vildere. Ja. Så nu er 600 højdemeter. Jeg tror, vi har under 100 meter til toppen. Let's go. Så er vi toppen. Har vi passet. Det er i hvert fald en sjovt opdrag. Achtung. Achtung, achtung. Det var ikke så achtung egentlig. Det var fint. Vi kunne godt. Vi kunne godt. Det lykkedes. Nu kan man gå den vej, men det tror jeg ikke, vi skal ned. Ned og rundt. Det finder vi ud af, hvad vi skal. Nå, det er belønning, man får. Det er sådan en god udsigt her på bagsiden. Jamen, hvad skal vi nu? Nu går vi bare... Nu er det Alpemidyl. Alpemidyl. Nu går vi bare ud af den her, lidt op og ned. Så skal vi meget mere op på et tidspunkt. Det skal være. Vi går lige lidt ned. Og så bare svagt opad. Op ad ridgen. Op toppen, og så nedover. Nemt. Let. Det er muligvis deroppe, vi skal. Vi er ikke helt sikre. Vi kom ned derfra. Så er vi op igennem det her. Så er jeg op. Nej, det er godt. Vi har fundet en rigtig dårlig sti. Som ikke er en sti. Vi er sådan set ikke faret vildt, og burde bare have været en sti her. Sti fundet. Sådan lidt let. Lidt gammel, lidt dårlig sti måske. Vores sti er lort. Jamen, hvad er helvede? Hvorfor? De har fældet en skov ovenpå vores sti. Ja, det er rigtig trail. Ja, markering. Sti. God sti. Nå, så er vi tilbage på stien. Hold op, den er god. Men vi har fundet en vej længere nede. Munde, hvad siger du om stiens beskaffenhed? To stjerner, ja. Ja, det kunne have været værre. Det kunne have været én stjerne. Åh, oh, shit.
Twist Turbo får ikke maxpoint på den sti. Til gengæld har de gjort det godt med den her. Ja, der er god belægning på jer. God belægning. Elsker asphalt trails. Det er de vildeste trails. Igen, jeg løber, hvor det går. Jeg ved ikke om, hvad det siger om noget som helst. Det er et fysiologisk eksperiment. Mere blå løbe. Medley. Stornaboden. Flætskabod. Ja. Og lige nu er det. Kom, stop her. Nå, det her er toppen, eller hvad? Hold da kæft. Det er meget fint. Hej, vi er nået til toppen af vores tur. Vi fandt det. Der er sygt langt ned her. Det er virkelig sådan en spids top. Det går ned den vej, ned den vej. Og på bagsiden her, der er der bare lodret drop på sikkert nogle 100 meter. Det er jo godt nok. Det er meget godt, ja. Der er nogen, der har lavet en lille bænk heroppe. Ja, hernede. Der er meget, meget stejlt. Ja. Ej, det er okay. Det er fedt. Det er sindssygt det her. Det er, men det er okay, når man er her. Jeg holder bare lige i kæden. Altså her er det jo bare lodret. Okay, vi har fundet en sti, der går... Ja, det går lodret ned. Jeg kan lige gøre sådan noget. Vi er på en lille ridge nu. Der er sådan lidt langt ned til begge sider. Ja, så lige sådan her. Hvor er det sindssygt det her. Vildt det er. Ja. Åh, oh, fuck. Nå, nu kører vi på en sti lige under kanten. Kanten er lige heroppe. Det her er ikke så farligt. Det er ikke så farligt, tænker jeg. Det kan være, det bliver farligt lige herovre. Men jeg kan se, det bliver farligt her. Der kommer vi op til kanten igen. Kravlet træet det. Det er den på kant, vi har løbet. Ej. Og så var vi vel deroppe. Så var vi deroppe bagved, hvor der lige er hul i skyerne. Var det sjovt, Jeppe? Jeg var lidt bange. Vi er ude af dødstrail. Blå.
Til har vi ingen trails nu. Nej, nu er ingen trails. Vi ved faktisk ikke helt, hvor vi skal. Ja. Der er et skilt dernede. Ja, men det vi prøver før. Vi skal bare ned i bunden der. Så skal vi nedover. Så går det nedover derfra. 1200 højdemeter. Har vi 1200 nu? Ja. Godt, når vi lige skal op til den der. Ja. Jeg tænkte, der er udsigt deroppe. Kom, vi skal der hen og kigge. Hvad er det? Der er også spor, eller der er, hvad er det, skilte. Kongruen på Strava på den sekvens der. Det er sikkert hurtigt. Ja. Ej, jeg tror også, hvis man ved, hvad man går ind til, ja, ja, så kan man sikkert løbe rimelig hurtigt på det. Men at tilløbe i modsatte vej er vigtigt, tror jeg. Ja. Og skal vi ned her? Nej, vi skal nok ned her. Der er en fil ned. Er det her? Så går det nedad. Vi må komme igennem det her frygtelig store hegn. Nu skal vi bare nedad. Han har sikkert cyklet op der. Er du til spor? Nej, det er der er cykelspor her. Mest bremsespor nedad. Det kan også være nederen at cykle op og ned der. Det var den. Det var mod til. Ja. Og den der over, den har vi ikke spillet bagom. Ja, den må vi ikke helt op på. Desværre. Er flot. Er meget flot. Alt muligt udsigt. Ej, hold bare ned og nedad. Jeg synes, vi skal løbe nedad rigtig længe nu. Ja. Og vi skal stadig ned til den vej. Og videre nedad. Hvad er det, vi nu? Der flyver nogle ørne herop. Jeg startede også med, ligesom en, at vi var i rigtig god form i lorten. Men nu er jeg ikke så sikker længere. Ej. Her var det blevet ret god sti, hvor man kan løbe lidt for hurtigt. Ja, så gør vi det. Okay, for hurtigt. Vi har også sure kører. Ja. Jeg tror måske ikke, de var så sure. Nej, de var ikke så sure. Men nu er vi snart nede igen. Det er så farligt. Hold op. Det var et langt nedløb. Ja. Det gik godt lidt, ja. Løb derop. Men der var. Og så derop. Ja, og længere ned end jeg. Og så hernede. Dejligt. Det var sjovt. Det var deroppe. Man kan se det. Vi var der om bagved. Ja, vi var deroppe. Og så derhen. Ja, ja. Ja, ja. Genial tur. Ja. Nice. Perfekt. Rolig dag. Mange højdemeter. Sjov. Sightseeing. Eventyrstur. Ja. Fedt på toppen. Lidt bange. Men også nice. Også nice. Nu skal vi i outlet. Shoppe alt muligt åndssvagt.